Du kan begynde med den sidste dag. Den dag hun forsvandt. Fra begyndelsen. Du husker det ikke længere, hvor du så hende først. Hej. Hej. Skal du noget i dag? Jeg kunne godt lide, at dagene lignede hinanden. Hvad var det nu, du lavede igen? Jeg laver ikke så meget. Ingenting. Nej. Egentlig. Men... Jeg tror bare gerne, hun ville have, at det var os. Hvad lavede du, mens hun var på arbejde? Jeg ventede på hende. Jeg ventede på hende. Var det din idé? At forsvinde? Er du ikke kommet for noget nyt? Nej. Nogle gange skyller det hen over dig. Tanken om, at du ikke er det lige så stærkt som hende. Forlade alt det, du troede var så vigtigt. Det forsvinder. Men det er der. Hun er der lige foran dig. Det du ved er, at i det du mødte hende, jo alt anderledes.